Hej Poul, her er min prøve på en fynsk træningssession hernede i Andalusien. Der er følgende øvelser. Der er en sang, der hedder sådan her. Hoved, skulder, knæ og tå, knæ og tå. Hoved, skulder, knæ og tå, knæ og tå. Øjne, ører, næse og mund. Hoved, skulder, knæ og tå, knæ og tå. Hoved, skulder, knæ og tå, knæ og tå. Hoved, skulder, knæ og tå, knæ og tå. Øjne, ører, næse og mund. Hoved, skulder, knæ og tå, knæ og tå. Og næste øvelse, der står du oprejst og retter ryggen, som Pernille siger. Og så svinger du armene rundt fra side til side. Kig efter armene. Og vi svinger armene rundt, mens vi kigger efter armene. Og det gør vi cirka 20 gange. Ja. Sidste øvelse, den kan laves stående eller siddende. Hvis du står, så skal du have god balance. Og så siger du albuen til knæ, albuen til knæ, albuen til knæ, albuen til knæ. Og den kan også laves siddende. Knæ og albue, knæ og albue, knæ og albue, knæ og albue. 1 og 2 og 3 og 4 og 5 og 6 og 7 og 8 og 9 og 10. Og så siger vi, sing dejligt dag det er i dag. Sing dejligt dag det er i dag. Sidste gang. Sing dejligt dag det er i dag. Og det var dagens træning. Jeg håber, du kunne bruge det til noget.